bare op af igen. Ja. 2020-2019. Newsmanden samlet på udvalg. Ja, for i dag indleder den egyptiske præsident al-Sisi et 2-dages besøg i Tyskland. Under besøget skal al-Sisi mødes med den tyske forbundskansler Angela Merkel samt den tyske præsident Joachim Gauck. Det var også meningen, at al-Sisi skulle mødes med præsidenten for den tyske forbundskansler Robert Lammert. Men Lammert har aflyst møde på grund af Egyptens overtrædelse af menneskerettighederne. En række internationale organisationer her i Amnesty International Human Rights Watch opfordrer et åbenbrev den tyske forbundskansler til at benytte dagens besøg til at presse al-Sisi menneskerettighederne. Ja. Som man måske kan fornemme bagved os, så er der solstråler her til morgen. Helt så heldige er de ikke i Norge. Lad os lige tage billeder på skærmen. Nej, snevejr. I Norge, hvor der altså er faldet flere meter sne. Væk med den sne. Det har ført til, at utallige veje er lukket. Mange bilister er kommet galt afsted, fordi de har kørt... Husk at like alle mine filmer på YouTube. Jeg bliver meget glad, hvis I gør det. Med det samme. Med mere fokus på Sepp Blatters afgang, forbundspolitiet FBI efterforskningen igen tilbage, tror jeg. FIFA-præsident fra det amerikanske nyhedsmedie, ABC News i hvert fald. Det sker altså efter Blatter tirsdag gik af som præsident for det internationale fodboldforbund. Ja. 79-årige Blatter meddelte i aften selv sin afgang. Og i fredags blev genvalgt for en femte periode i embedet. Afgang kommer kort efter, at 7 højtstående medlemmer af FIFA i sidste uge blev anholdt af schweizisk politi. Der var ikke selv blandt de anholdte, de anholdte,